Mogens Nyholm, værsgo. Ja, Henning Nyhus siger, at det er for tidligt at konkludere i den her sag. Og det tror jeg nu ikke, det er. Hvis forvaltningen vil, kan de sagtens gå ud og få oplysninger, hvor de så kan drage nogle konklusioner. Bjørn Overmark har på bedste vis forklaret lidt omkring 08-05-aftalerne, og personligt har jeg faktisk læst administrationsgrundlaget, for jeg har bedt om at se det. Og det forklarer måske en del af de problemer, man har ude på skolerne, med hensyn til manglende fleksibilitet, som Bjørn Overmark er inde på. Jeg har også gjort det at tage lidt markarbejde, gå ud og snakke med de mennesker, som har med det her at gøre i det daglige. Spørgerne her er muligvis forældre, som også følger med i det her skolebestyrelse. Det kan være lærer, så ved jeg også lige meget. Der også ved noget om det her. Men der sker altså noget, som ikke er hensigtsmæssigt, hvis man vil have en skole, hvor der er kvalitet. Man får at vide derude, at der er aflyste timer. Det er altså også noget, ringer man til skolelederen, vil de vil kunne fortælle, at de er aflyste timer. Jeg har også fået en hilsen fra en, der sagde nu omkring, at på grund af mødeplanen, så er man nødt til at droppe noget, der hedder læsebånd, som ikke er hensigtsmæssigt. Det er jo elever, som har det svært. Og der på grund af manglende fleksibilitet, er man nødt til at se bort fra det, og sige, at det kan ikke lade sig gøre her og nu. Jeg har også viden om, at det er noget med, at der må vist ikke være overarbejde i den her situation. At der er der lærere, som får overarbejde, og det må de så ikke have. Det værste eksempel er vist nok, at en lærer har skulle blive hjemme i 14 dage, og så sender man så vikaren. Er det bedste for eleverne? Det synes jeg egentlig godt, man kan stille sig spørgsmål i en tid, hvor vi snakker om kvalitet i folkeskolen her i Randers, i en tid, hvor vi har en skoledebat om fremtiden. Jeg har også et grelt eksempel for en, jeg kender min omgangskreds som underviser, som fortalte, at pågældende havde jo mødeplan, det har man jo, og der var jo planlagt et møde, og inden mødet nogensinde blev til noget, der var der en vigtig interessent med lavbud, men mødet pågældende skulle blive på skolen, fordi at det er i mødeplanen, men der var ingen møde at holde, fordi dem, der skulle holdes møde med, kom jo ikke. Så jeg synes, der er gode grund til, at man begynder at tage fat, som beboerlisten opfordrer til, for vores børns skyld især. Det er deres fremtid og deres dagligdag og deres uddannelse, det handler om. Men der er ingen tvivl om, at problemerne, vi har her, jamen, det er jo noget med, at vi i de senere år, og i sidste 2 år er det jo flertal radikale ikke er med i, som udsulter folkeskolen næsten per automatik. Og det gør jo altså, at dem, der er derude som ledere, skoleledere osv., de må gøre nogle ting for at få budgetterne til at hænge sammen. Og at der er 41,5%, det højeste tal bliver det sagt. Jeg kan jo godt tænke mig at vide egentlig, om partierne overvejer, at det skal op til 44% i det kommende budget for at hænge det sammen. Fordi så kan jeg godt sige, at så bliver det virkelig et problem derude, så det vil. Bare den kommer 0,5% op, så ved jeg fra en enkelt skoleleder, jeg snakker med, at så går det helt galt. I forvejen er der store problemer, og det bliver der helt galt. Så jeg synes, der er gode grunde til, at man begynder at konkludere, indsamle nogle oplysninger, og 2 spørgsmål handler om inklusion og udviklingsarbejde. Jamen det er jo klart, at når tingene fungerer, som de gør, så rammer det også de områder. Pædagogisk udvikling, det er altså noget, som man er nødt til at nedprioritere på grund af manglende fleksibilitet, og inklusion og skråstreg teamarbejde er jo også noget, som bliver ramt af det her. Så jeg synes, at hvis man vil være ansvarlig i byrådet, så må vi tage fat nu, fordi alarmklokkerne, de ringer altså ud, når man snakker med de mennesker, der er med at gøre i hverdagen. Og ro til dem, der tager fat og får det anskueligt gjort i byrådssagen i dag. Jeg synes, vi skal handle i byrådet, hvis vi vil være ansvarligt over for vores børn. Lone Donbæk Jensen, værsgo. Ja, i samme retning. Jeg synes, det er ærgerligt, at, hvad kan man sige, at besvarelsen her, det er sådan automatisk sådan forsvarsreaktion. Altså, vi står med 3 forskellige ting inden for det her område, som gør, at den randrusianske folkeskole ikke har det særlig godt lige nu. Der er det her spørgsmål om arbejdstidsaftalerne, der er spørgsmål om hele inklusionsdebatten, som kun er på vej, og så er der hele skolestruktur- kvalitetsdebatten, eller hvad vi nu vælger at kalde den. Og det, at der kommer sådan noget ind her, som man går tilbage til en tidligere arbejdstidsaftale, som er rigid, det gør jo, at vi generer skolelederne, og vi generer selvfølgelig også lærerne, hvis tålmodighed ikke kan være stor, fordi de har været udsat for nedskæringer gennem lang tid. Det jeg synes, der er, værst ved det her, det er jo, at
så meget en usikkerhed på 3 forskellige fronter, det gør jo, at folk alvorligt overvejer at flytte deres børn over i en stabil privatskole, som ikke bliver udsat for et eller andet, man ikke ved, hvad er, og hvor der ikke kører diskussioner frem og tilbage om, hvad man kan og ikke kan, og aflyste møder og aflyste timer osv. osv. Det er en stor risiko, at der ryger flere over i de private skoler, når der er usikkerhed på 3 forskellige fronter her. Jeg synes personligt, at hele inklusionsdebatten er enormt væsentlig og vigtig, og også godt, den kommer nu. At den så kommer på en måde, som vi i beboerlisten ikke synes er en god idé. Altså, vi vil jo gå ind for, at man valgte nogle af de skoler ud, som gerne ville, og så videre, så man fik ligesom fundet ud af, hvordan det skulle foregå. Det er en anden side af sagen. Men det her, det er simpelthen med til at forgifte arbejdsmiljøet i skolen. Det er med til at ødelægge inklusionsdebatten, før den overhovedet kommer i gang. Så ja, som de siger i Aarhus, rethink. Så er det Kasper Fogh Christensen til sidst. Værsgo, Kasper. Ja, jamen, jeg vil sige, at jeg er enig med de foregående talere i, at det her det er da en ulykkelig og uholdbar situation, at de her forhandlinger, de er gået i hårdknude, og det er da en situation, som jeg synes, vi som byråd skal arbejde for, bliver bragt til ophør. Nu er der selvfølgelig tale om noget aftalestof, så det er vanskeligt at lave en ordentlig debat af her i salen, men jeg synes, at udvalgsformanden havde en god pointe i at prøve at se, om vi kan strikke en ny strategi for de forhandlinger sammen, og gøre det på en anden måde, sådan at vi kan komme i hus med et resultat. Og det er klart, at det påvirker selvfølgelig også negativt den her debat om inklusion, som kører lige nu, og en debat, som jeg er enig med Lone Donbæk i, er vanvittigt vigtig, fordi at der simpelthen i dag er for mange børn, som bliver smidt ud af, hvad skal man sige, det fællesskab, som en klasse og en skole også er. Så på den baggrund synes jeg, det er en rigtig trist situation, og jeg synes, at der vil være alle mulige grund til at se på, om vi kan få den til at lande lykkeligere end det, der er tilfældet. Tak for ordet. Og den sidste er Christian Bolsen, og herefter lukker jeg talerlisten. Værsgo, Christian. Jeg må sige, at den første taler der, at give forvaltningsfolkene mere eller mindre skylden, at de har forhandlet måske på nogle mandater, som vi ikke har afstemt med dem. Jeg synes, det er fuldstændig urimeligt. Jeg kunne lige så godt stille spørgsmålstegn en anden vej. Selvfølgelig er lærerforeningen, de har valgt deres egne, og så kan jeg sige, når vi så snakker med lærer enkeltvis, så vil de nu... så er opbakningen knap så stor. Vi kan ikke stille spørgsmålstegn ved, om man har mandat, når man forhandler. Det har vi. Og det er en ulykkelig situation. Men bare at give forvaltningsfolkene skylden for, at det her det er brudt sammen, at vi går tilbage til 2005-aftalen. Jeg synes, det er helt urimeligt, og det er en fordrejning af meget af det, der er sket. Tak. Selv tak. Slut.